starter lidt senere end normalt. Det er blevet aften. Klokken er altså 9 eller sådan noget. Jeg skal i biografen og se The Disaster Artist. Jeg har lige set. The Room. Anmeldelse af The Room. Verdens dårligste film. Helt sikkert. 0 stjerner. Ja, den er rigtig dårlig. Men der går en film i biografen, der handler om tilblivelsen af verdens dårligste film. Den skal vi nødt se. Men først skal vi lige på street food, og så var det hurtigst. Linje 2 mod Aarhus, og Bodegangeborg. Så var det hurtigst med lidt banen. Så vil jeg gøre lidt i dag. Det havde egentlig været lettere at bare tage bussen hernede, men vi kunne lige få 5 minutter mere med letbanen. Så er der tid til også at få købt noget aftensmad, forhåbentlig. Så der ikke er lukket over i street food. Det burde der ikke være. Det burde være glad for, at vi kommer. Jeg ser sådan lidt dødt ud her.